Velkommen til Quilling Convention 2021. Welcome to Quilling Convention 21. Remember for translation to click on the captions. Herzlich willkommen zur Quilling Convention 21. Denk daran, für Übersetzung auf Untertitel zu klicken. Tænk, hvor er der sket meget, siden vi sad her sidste år. Synes du ikke, det er vildt, Hanne? Jo. Vi er primært webshop i dag, men heldigvis så er der jo åbent. Hvordan er det nu, det er, Hanne? Vi er åbent om mandagen i butikken stadigvæk. Ja. Og vi har lyst til lige at vise jer den transformation, vi har været igennem. Det er helt vildt. Prøv at kigge med her. Her, vi er gået lidt op i højden, fordi så synes jeg, så har man et godt overblik over den store transformation, vores butik har undergået i løbet af det her corona-år. Og vi er gået fra at være en oplevelsesbutik til at blive en snorlige webshop. Skal vi gå ned og kigge på det? Vi skulle gå videre ud, og så skulle vi lige se, hvordan sker det, når I har bestilt noget på webshoppen. Hvordan kommer det så tilbage til jer? Hvordan bliver jeres ordre behandlet her? Vi tager os godt af det hele, kan I tro. Hej Carsten. Hej. Du står jo her og tager imod ordre og sørger for, at de kommer videre i systemet, ikke også? Jo, Ja. det gør vi. Ja. Tager det lang tid at behandle dem? Det er jo forskelligt. Det kommer an på, hvor meget der bliver bestilt. Ja. Om det er danske eller udenlandske ordre. Ja. Så Jeg ved, du sørger godt for, at det hele det kommer det rigtige sted hen. ja. Hvis du prøver at sende et par ordre ud, kan vi så prøve at gå videre til, at vi plukker? Ja, men vi har lige fået 2 nye ordre. Okay. Det er pluklisten, der kommer der, hvor man kan se, hvad du kan gå og række af efter, om du nu får det hele med i kassen, ikke også? Det er den, vi pakker efter. Yes. Så er der 2 ordre. Ja. Vi pakker jo direkte i kasserne. Vores ordre, de er sorteret, så vi kan gå rundt fra hylde til hylde og finde varen. Og det gør vi. Det er en dansk ordre, så den skal vi bare scanne. Så kommer det automatisk ud. Da vi ryddede op i vores butik og gjorde det hele til en snorlig webshop, så blev der nogle varer til overs, som vi måske ville få lidt svært ved at sælge. Og ved I hvad, der har vi lavet de mest utrolige fantasiposer, hvor man får en masse gode kreative ting og kreative produkter i,
for næsten ingenting. Og der er 3 prisgrupper, og dem kan man godt bestille på nettet. Og der kan man virkelig være heldig og finde noget rigtig godt. Så er det jo også sådan, at vi har stadigvæk åbent 1 dag om ugen. Så om mandagen, så har livlig trafik. Hanne, hun er der næsten altid. Og I kan se, hun sørger også for, at der er godt pyntet, og det er der også oven på reolerne. Hej Hanne. Hej. Synes du ikke, det er hyggeligt, det med, at vi trods alt har 1 dag, hvor der er åbent? Jo, det er så hyggeligt at få lidt gæster i butikken. Ja, og Vi kan jo altid komme og se de nyeste modeller. De er dekoreret rundt i butikken. dem er du rigtig god til at sørge for, at man kan komme til at se. Ja. Og der er jo faktisk åbent en lang dag, altså fra kl. 10 til 17.30 hver mandag. hver mandag. Og så kan der være nogle ekstra aktiviteter, hvor vi også lige holder åbent. Og et enkelt hus er der også blevet tilbage. Det skal du måske også lige vise derhen ved instruktionerne. Og man lige kan, vi har lavet en plads, hvor man lige kan sætte sig ned og kigge på tingene og overveje, om man nu har købt det rigtigt. Og det er vores nye Bix. Så, synes I ikke, det var fantastisk? Der er også kommet nogle spørgsmål, ikke også, Hanne? Jo. Også netop, der handler om butikken. I har nemlig været gode til at sende lidt spørgsmål ind til os, og vi vil gerne svare på nogle butiksspørgsmål her. Det er Bente Schultz, der spørger. Bliver jeres åbningstid udvidet til flere dage på et tidspunkt? Bente. Det kunne være dejligt, men vi skal være mere webshop. Vi er glade for, at vi har den åbningsdag om mandagen, og det virker som om, at det er okay. Men Ja, I kan jo altid bestille takeaway inde på vores hjemmeside, og så komme og hente det i alle hverdage. det kan man. Og i dag har vi jo også åbent, og Og i morgen har vi også i åbent. morgen. Så. Og det vil vi gøre, hvis vi har nogle specielle aktiviteter. For det er så skønt at se jer i virkeligheden også. Så har vi Merete, der spørger, hvilke aktiviteter er der i butikken den 6. Altså i dag? Jamen, det er det, at du kommer. Og selvfølgelig de ting, nyhederne, dem kan I jo se rigtigt. Vi skal nok sørge for, at I kan komme herop i studiet og kigge på det. Og jeg lader også min løve hænge her, og Hanne, der er også noget med, du har været flittig, ikke også? Jo, der er kommet nogle nye idéer. Så det er det at komme og besøge os her, og så er der jo ekstra tilbud. Ja. Blandt andet har vi fået stativer, og vi har en masse ting til års, hvor I kan virkelig gøre jer et godt tilbud. Strimler. Det er godt nok vigtigt, når man kvilder. Vi går alle sammen op i papir og strimler, og hvor brede de er, og hvor lange de er, og strimler er vigtige. Og som I ved, så har vi jo lige fået nye strimler. Jeg er meget begejstret for dem. Det er genbrugsstrimler, og de er sådan lidt tykke, og jeg elsker at røre ved dem. Og der er jo rigtig mange strimler, der også er udgået. Ja, Men vi har faktisk rigtig mange idéer med dem stadigvæk. det har vi. Der kommer lige et par billeder ind her, hvor I kan se. Mange af dem, der er udgået, det er dem, vi har kaldt luksusstrimler. De har sådan et dejligt skind. Vi har nogen tilbage i programmet. Men det var som om, de blev altså lige lidt for dyre for mange af jer. Så dem har vi valgt at tage ud af programmet. Og så fandt vi de her smukke strimler. Jeg vil egentlig godt, den krans, som er en af Quilling Convention kittene, der kan I se, der har han og jeg været ved at vælge ud. Her har vi Peach, som er en gammel strimmel, og så arbejder den sammen med Arancio og Light Arancio, og så Light Pistache. Det er bare så dejligt, vi får ligesom noget helt andet frem i strimlerne. Det elsker jeg altså ved, at der kommer noget nyt ind i programmet. Ja, Og der er også nogen, der har et par spørgsmål til strimler. ja, skal vi tage dem med det samme? Ja, lad os gøre det. Det er Connie Hansen spørger, er der flere farver, som udgår, end dem, der ligesom er? Connie, hun er jo en af vores dygtige kundeklubmedlemmer. Connie, det gør der. Vi har vidst noget, som vi ikke har fortalt jer i lang tid. Det er nemlig, at en meget elsket farve, pistache, den udgår. Nej, hvor har vi brugt den i meget. Og det er jo ikke vores skyld, den udgår. Det er ikke, fordi vi er trætte af den, eller den ikke sælger nok. Nej, det er fordi fabrikken i Italien producerer den ikke mere. Det har vi vidst i 2 år, så vi købte et bjerg hjem. Der har vi ikke så meget tilbage. Så i lang tid har vi faktisk undgået at lave nyheder med pistache. Ja. Ja, vi har prøvet at lave lidt Jeg synes, med... det var hårdt, ikke også? Jo, Hanne? det er nemlig hårdt. Det er ligesom gamle venner, man savner, når de er væk. Men
Der har også været noget godt ved det, synes du ikke? Jo, det frisker ligesom de nye modeller lidt op ved, at vi har brugt limegrøn og de andre grønne. Ja, vi har dem endnu. Men det er bare så, hvis I nu tænker, hvorfor bruger de aldrig pistache? Så ved I det nu. Har I lyst til at se, hvordan strimlerne bliver skåret og pakket, så kommer der en video her. Alle strimler skæres her i huset. Hver måned skærer Jørgen over 1 million strimler. Og han sørger for, at fiberretningen er helt rigtig, så strimlerne er gode at rulle med. Vi udvælger papir fra hele Europa for at få vores ønsker om kvalitet og farver opfyldt. Mange tror, vi tæller hver strimmel, men det vil tage alt for lang tid. De bliver vejet. Det er helt nøjagtigt. Og for at være på den helt sikre side, så kommer vi lige lidt ekstra i. Så der kommer en masse spørgsmål om fletteteknikken. Det er jo det vilde lige nu. Ja. Hvad er det, de har spurgt om, Hanne? Jamen, der er jo en, der har spurgt, hvad gør I ved kanterne på kurvene, for at få dem til at se pæne ud? Altså efter man har klippet dem. Ja. Så nu tager jeg lige brillerne på. Opskriften her, det her det er jo en basisopskrift, hvor man ligesom lærer teknikken. Og hvis det er kanteklipning, så prøv at kigge fra side fra step 13 til 15. Der kan I se det helt nøjagtigt. Når man så har klippet, så vil der ske det. Se, hvis man klipper lige ned i limfladen, bum, så ser det vældig pænt ud. Men når vi skal runde det, så er der nogen, vi kommer til at klippe lidt skævt af. Og så kan der godt blive nogen, der stikker lidt op. Og ved I hvad? Det er lim til. Sætter man lige en lille prik lim, og så bare lige helt foruden. Sådan. Så den stadigvæk buer lidt. Og så var der også noget, du har tænkt på, Hanne. Jeg har lagt mærke til, at nogen, når I har klippet, så bliver de nederste 4 buer der, de bliver lidt flade. Man ødelægger dem lidt, eller saksen kommer til at ødelægge dem lidt. Men så skal man lige huske at rette dem til, og der kan vi for eksempel bare bruge formfinger eller en kvillingpen. Lige sætte den ind, få den formet pænt igen. Ej, det var flot. Jeg var også kommet til at trykke på den, tror jeg. Jeg tror ikke, man kan undgå det, men lige ret den til. Yes, det var det. Men der var flere, tror jeg. Var det ikke det? Jo, fordi de har jo lært, at de nu skal bruge en gigantkam. Jamen, jeg bliver så godt humør af at se den. Så har vi Bettina Vadum. Hun spørger, hvad gør jeg, når jeg kun har en dobbelt kam? Jeg tror, hun mener en lang kam. En lang kam. Med 2. Så bruger du den. Det kan man nemlig godt. Man kan bare ikke udnytte hele strimlen. Det er det gode ved den her. Der kan du bruge hver lille stup, for du får, når du klipper, så får du jo noget til overs. Og her kan man simpelthen udnytte alle mulige. Så det er så godt at have den. Ja. Var der flere spørgsmål? Ja, det var der. Jo, de spørger jo lidt, om vi kan vise, hvordan kurven bliver lavet. Men der vil jeg sige, der ligger jo en video, hvor vi har vist hele fletteteknikken. Så hvis man har problemer med den, så kan man lære det der. Og I skal jo også huske, vi er jo en virksomhed. For at vi kan fortsætte med at lave nye idéer, så skal I jo købe vores instruktioner og vores kit og vores strimler. Så husk at købe instruktionerne. Og vi har flere idéer, der kommer. Jeg så også, hvad hedder hun nu? Elisabeth. Hun har lavet en kurv. Ja, og det har faktisk været noget af det, vi ville gøre. Ja. Sådan en sød kurv op, hvor hun rundede de der dåser, vi lavede sidste år. Ja. Lige nøjagtigt. Det giver også en flot effekt. Men der skal nok komme mere flet. Det kan I godt glæde jer til. Der er blevet spurgt om størrelserne, kan jeg huske, på forsidebillederne. De modeller, vi har her. Hvilke har vi brugt til hvad? Og det er rigtigt, det kan være svært at se. Men her har jeg lige alle størrelserne, så kan I se. Rosekurven. Det er den der. Og den med bamsen i, det er den... Det er min favorit her. Ja, det er den mindste. Anden mindste. Anden mindste. Ja. Rigtigt. Og så er der jo også, man kan jo også bruge dem her. Ja. Der har du nogen derovre, men jeg tror, nu giver det sig. I kan næsten se det. Se, det er den store.
og så bare fortsætte dernede af, ikke? Var det Ja, den her gruppe spørgsmål? det tror jeg, det var. Ja. Nu er det klar til en video igen, og vi har lavet en video med fletteteknikken, der bliver brugt til rammer, både på kort og billeder. God fornøjelse.
Kære kyllingvenner, noget af det, der er fantastisk, og altid har været fantastisk ved Quilling Convention, det er jeres bidrag til udstillingen. Det er et højdepunkt for mig, og jeg glæder mig til i morgen, hvor videoen kommer op. Og tak for, at I har sendt bidrag ind. Det er bare fantastisk dejligt. Mit bidrag? Nej, jeg har altså også valgt 3, og jeg synes, ligesom jeg kan læse mange af jer, jeg synes også, det har været svært. Men løven, det har været et højdepunkt i år. Også fordi der har været så mange, der har været gode til at lave den. Og det var jeg så spændt på. Men jeg vil lige tage løven herhen. Så kan vi lige sidde og kigge lidt på den imens, ikke Hanne? Jo. Det er jo fra vores Afrika-tema. Ja. Og jeg elsker det der Afrika-tema. Og det gjorde du også. Ja, Nej, det var hvor har sjovt. det inspireret os. Hvis vi selv trænger til noget, så er det sådan designernes måde at vække sig selv på. Og det gjorde vi med det her. Og jeg så alle de smukke billeder fra Afrika. Så var der også nogle flotte billeder af løver, og det er da sådan et flot dyr. Så den måtte jeg bare lave. Men der er noget, jeg vil sige i forbindelse med mange af mine ting. Det er, jeg får jo kæmpe hjælp til noget af det her. Her har Connie hjulpet mig med at lave alle de her moduler. For jeg har slidgigt, og jeg kan ikke holde til at lave alt selv. Og det gælder mange design, så der er en masse kvillingvenner, jeg bruger. Eller en masse. Det er faktisk sådan et lille team, hvor vi kender hinanden godt. Og de hjælper mig. Men vi har fået en masse spørgsmål. Er det Ja, rigtigt, der er Hanne? mange, der spørger, blandt andet Bente Schultz, hun spørger, om der kommer flere dyr, ligesom løven. Og hun ønsker sig jo de 12 stjernetegn. Du er ikke alene, Bente. Det er der mange, der har spurgt om. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan lave alle stjernetegnene, men der skal nok komme mere. Men det vil blive i det tempo, jeg kan holde til. Og når man laver sådan noget her, så skal man også... det skal være noget, man rigtig gerne vil. Jeg har hygget mig meget med det, men det tager lang tid at lave en opskrift. Men det har været vidunderligt at se, hvor dygtige I har været, for jeg var spændt på, om der overhovedet var nogen, der ville lave den. Så det har været fantastisk. Så har vi lige et par spørgsmål mere omkring kranse. Og Ja. det er Merete Nørkjær, der spørger, Ja, midterne af de store blomster i Ja. kransen. ja, Er det rigtigt, at de kun er lavet af halve strimler? ja, det er det. Og ved I hvad? Det er faktisk en idé, jeg har fået af Belinda. Nu nævnte jeg før, at jeg har nogen til at hjælpe mig. Belinda kender I måske også inden for gruppen. Hun er min blomsterpige. Og det er en idé, hun har vist med, hvordan man kan få tykke knopperne. I kan selv eksperimentere videre. Var der ikke også noget med længden af de her Jo, så strimler var og det sådan noget? snørklerne. Ja. Nu skal I høre her. Sådan nogle kranse her. Og sådan nogle idéer som det her. Der er vi oppe i 5, 6, 7 prikker. Og det er ikke fordi, de som sådan behøver at være svære, men det er for jer, der er øvede. Og det er derfor, at vi skriver, I skal først lære den her teknik. Fordi her skal I også sådan tænke lidt selv. I skal i hvert fald tænke, når der står 5 prikker, 6 prikker, 7 prikker. Så kan vi ikke det. Det er jo så kompliceret. Vi kan ikke forklare alt ned på millimeter. Så skal I simpelthen ikke starte på sådan et projekt, hvis I vil have det sådan helt akkurat. Det her, det er for jer, der selv er kreative. Og hold op, hvor er jeg glad for, at der er så mange af jer. For det er så sjovt at lave noget, I kan arbejde videre på. Jeg elsker det, når jeg lægger ting op inde på gruppen, hvor jeg arbejder videre med. Det kan være farver eller blomster, og det er så fedt. Ja. Heidi Grotkjær, hun spørger, om det er muligt, at vi kan lave en liste over kommende nyheder. Det kan vi sagtens, Heidi. Men det er altså ikke sikkert, at den holder, fordi pludselig så går der et eller andet galt. Men vi har da lister, og vi ved mange ting. Havenisser, klokkeblomster. Ja, det bliver så godt. Ja. Det er noget af det nærmeste, der kommer. Og du er også i gang med noget jul. Ja. Der er din mor Elsa. Ja. Vi vil faktisk gerne have, der kommer noget jul hver måned. Så det kan I godt glæde jer til. Du ved sikkert også, at vi har serier. Der skal nok komme fugle. De banker på. Og en ting, der er helt sikkert, det er, der kommer En mandala. ja,
Og jeg vil godt lige vise den her. Det var det, den startede med. Jeg har kigget efter min yndlingsmalers motiv. Jeg har taget lidt motiver fra hans billede. Jeg synes stadigvæk, det er utrolig flot. Og i dag elsker jeg at lave mandalas. Jeg synes, det er så skønt. Og det gør I jo også. Så det kommer der mere af. Mm-hmm. Nu kommer vist det sidste spørgsmål, vi har plads til, Hanne, i denne gang. I kan jo altid stille spørgsmål. Ja. Altid på Facebook, på gruppen, på YouTube. Det er Heidi Grotkjær igen her. Hun spørger, om der kommer en crimper, der er indstillet til bredestrimler. Nej, ikke herfra. Fordi vi synes faktisk, at det er kam. Ja, vores nye teknik med den lange kam. Ja, og den super fine kam, der kommer vi også til at lave noget, der hedder crimper. Tværtimod går crimper nok nærmere ud af programmet. Ja, men man får den samme virkning ved at bruge kammen, og der kan I sagtens bruge bredestrimler, og så flet med bredestrimler på den. Og man kan også bruge fang. Ja, lave en lang sort kam. Så, det glæder vi os til at se. Så det er vores løsning på den ting, tror jeg. Ja. Men vi har masser af tanker om værktøjer, men vi har også nogle, vi skal have brugt lidt mere, før der kommer nye. Det er dyrt at lave værktøj, og vi skal huske at vise, hvad det er, de kan bruges til. Der er nogen, der har spurgt om, hvad betyder det at være med i kundeklubben? Ja. Og du er med i kundeklubben, hvis du får et nyhedsbrev fra os. Og I kan melde jer ind på hjemmesiden. Det er så let. Det koster ingenting. Så får I medlemstilbud. I får brevene med det samme. I ved, hvad der sker. Det er det, der betyder, at vi har ellers ikke kurser. Der bliver også spurgt, er der fysiske kurser og sådan noget. Men det er der ikke mere. Fordi det er ligesom jer nu. Vi vil opfordre jer til brug vores gruppe, Karen Maries Quilling Friends. Brug den til at møde hinanden. Vi ved, der er nogen, der allerede gør det. Og fremover vil vi komme til at bruge gruppen meget mere. Der vil vi gerne belønne jeres idéer inde. Det kommer til at erstatte Quilling Creator. Vi vil faktisk hver måned prøve at finde en idé. Det behøver ikke være fra den måned, men vi vil gerne holde øje med jeres idéer, og så vil vi premiere. Og det glæder vi os til, ikke også, Hanne? Jo. For vi synes, I er gode. Både i dag og i morgen, der kan I også stille spørgsmål til kl. 16. Så besvarer vi lige med det samme, og det kan være alle steder. På mail, på YouTube, hvor som helst, der bliver svaret. Ja, husk at det er jo sidste chance for at købe de 4 Quilling Convention kit, hvor I så kan få gaver med. Få gaver! Det er i dag og i morgen. Det er sidste chance. Og vi synes, det er dejligt at se, hvad I laver. Vi synes, I er så gode. Vi ses i Quilling-gruppen. Hej hej!